Derfor far han kan bære de der store tyre, hvor de andre siger, jeg kan ikke løfte dem, jeg kan ingenting. Ja, fuck dem. Det er lidt svært. Ja, hjemme. Den der i dag, det gør mig tosset oven i skallen der. Hey, jeg er gammel, jeg kan. Rama. Ramala. Fuld fart på alle de der legetøj. Ingen bål, der binder mig, og du kan sagtens ud. Kom, så vi jo. Tago kakak akasimi upassasan ja ruumoon. Limen yung toxing. Naluwag at sa tago. Ano? Ilang mo ito? Kutsik kunipon. Kutsi, magbalik. Yes. Nalagay. Ayaw ka po. You mo. Naanay.